Her i Radikale Venstre mener vi, at børn i folkeskolen burde udfordres mere. På den måde bliver deres faglighed også styrket. Lærerne, der underviser dem, skal være uddannet i det, de underviser i, og have et højt fagligt niveau. For at nå dette skal de også have flere timer. Vi arbejder for, at samfundet bliver et fællesskab med plads til alle. Vi vil sikre, at vi ikke undergraver livsbetingelserne for de kommende generationer. Et demokratisk samfund kan kun fungere, hvis dets medlemmer føler sig forpligtet over for hinanden. Samfundet skal indrettes, så flest muligt klarer sig selv. De, der ikke kan, skal sikre selv. Flere timer skal ikke få mere af det samme. Det skal netop være anderledes, med flere forskellige læringsformer og et mere aktivt. Hele pointen med den nye skolereform er, at eleverne skal have en ny og anderledes skoledag i den her. Det er nødvendigt, at vi globalt mindsker forbruget af naturressourcer, der ikke kan genskabes. Husdyrproduktionen skal tilgodese dyrenes naturlige adfærd og behov. Principielt er det langsigtede mål at overgå til vedvarende energi. Barrierer for de fattige landes adgang til de rige landes markeder skal fjernes. Det er en pligt for Danmark og andre rige lande at yde udviklingsbistand til verdens fattige lande. Det Radikale Venstre vil bekæmpe en ny opdeling af Europa. Staten skal sikre en sund offentlig økonomi og en bæredygtig udvikling. En god økonomi giver frihed, især for vores børn, der ellers skulle betale gæld. Vi fra Radikale Venstre ønsker at sikre velfærden og en tryg økonomi for alle danskere. Det kræver en ny og realistisk plan for dansk økonomi, der anviser til, hvordan økonomien genopbygges efter flere års økonomisk hærværk og fejlagtig krisehåndtering. Vi fra Radikale Venstre tror på det frie og ansvarlige menneske. Det ansvar støtter Radikale.